Verdens sejeste spion er på en ny mission i kampen mellem babyer og hundevalpe. Hvad vil? Hils på din nye bror. Til påske. Jeg vil hjælpe dig. Kun for at slippe af med dig. Er der en ny boss i byen? Hvordan kommer vi forbi vagten? Jeg har aldrig følt mig så ydmyg. The Boss Baby. I biograferne 6. april.